Hej og velkommen til Hverdagsro. Jeg er rigtig glad for, at du kigger forbi her på min lille kanal. Det er som sagt Hverdagsro, du er havnet på. Og Hverdagsro er jo lige præcis det handler om. Det handler om garn og om hygge med håndarbejde. Og lige præcis om den ro, som det giver rigtig mange af os at kunne sætte os med vores strikketøj om aftenen efter en travl dag. Hverdagsro, det kan man vel aldrig få for meget af. Jeg hedder Tina, og jeg sender til jer som sædvanligt her fra min stue på Midtsjælland. Jeg bor sammen med min mand og vores 17-årige søn. Jeg har lige kørt sønnen på arbejde. Det er lørdag, skal lige siges. Han har arbejdet som opvasker. Og her lørdag formiddag, den 25. november, jamen der begynder det jo så småt at være tid til, at der bliver afholdt nogle julefrokoster og sådan nogle ting rundt omkring. Så han skal være opvasker i formiddag og i eftermiddag. Jeg tænkte, at jeg ville podcaste. Basil ligger derovre, så der er styr på tingene. Hvis du vil følge med, hvad der sker i og omkring min strikkeko, sådan lidt mere i det daglige, jamen så kan du finde mig inde på Instagram som hverdagsro.strik. Og beskrivelser til det, som jeg snakker om i dag, det finder du nede, som du plejer, nede i beskrivelsesfeltet, lige herunder. Og skal vi så ikke bare se at komme i gang med det, det skal handle om, nemlig garn og strik. Vi skal måske lige starte med at se på, hvad jeg har på. Hvis du har set med herinde før, jamen så har du faktisk set den før, men ikke på. Og jeg har faktisk heller ikke haft den på før i går. Sådan er det jo samtidig, når man får nogle ting færdige. Jamen, jeg får det ikke altid lige prøvet på. Altså lige når det er røget af pindene. Der kan faktisk godt gå noget tid en gang imellem, fordi så bliver den ligesom lagt ind på hylden, og så tager den ene dag den næste. Og den her havde faktisk ligget et stykke tid, inden jeg fik den på. Men hvis jeg nu havde vidst, hvor lækker den var, så tror jeg da bare, jeg havde taget den på med det samme. Det er simpelthen min Poppy Tee, som er designet af Petit Knit. Det var jo den her helt enkle, klassiske t-shirt, som hun kom ud med for måske et halvt års tid siden. Nej, måske et år siden. Det kan jeg ikke huske. God er opskriften i hvert fald, som alle Petit Knits opskrifter. Nem at følge, og god pasform. Og jeg har ikke noget som helst negativt at sige om det. Den har som eneste lille detalje, og nu kan det godt være, nu tager vi lige et lille pitstop. Jeg går lige ud med min hund. Det, som jeg var ved at sige lige inden Basil, han måtte en tur i baggangen, fordi han lige var lidt for højlydt til, at min mikrofon synes det var sjovt. Eller at jeg synes, det var sjovt måske. Det var, at den har som stort set eneste sådan speciel detalje, den her fine konstruktion på skulderen. Og den er jo selvfølgelig strikket oppefra og ned, hvor man så til sidst samler op til halskanten. Hvad er der ellers at sige om den? Alle kanter er afsluttet med en italiensk aflukning. Jeg har ikke selv så meget imod italienske aflukninger. Jeg synes, det er sådan lidt meditativt faktisk, når man sidder med det. Det synes jeg er meget hyggeligt. Jeg ved ikke om på den her. Jeg tror måske, det var blevet lige så pænt, hvis det var sådan, at den var lukket af helt almindeligt. Men det kan man jo heldigvis gøre, som man har lyst til. Garnet skal jeg derimod fortælle lidt om. Og nu skal jeg huske at sige, at det er reklame, for jeg har fået det her tilsendt ganske kvitterfrit. Garnet har jeg jo fået af Polina nede i Italien, i Bologna, som har den her fine online shop, der hedder Knit Shop Italy, hvor hun sælger overskudsgarn fra den italienske tekstilindustri. Og det, som hun var så sød at sende til mig, hun sendte mig faktisk til 2 projekter, men den ene type var det her flotte fuchsia-farvede. Det er en blanding mellem alpaka og mohair og noget kunst. Og det er ekstremt lækkert. Det er en lace-kvalitet, så i min Poppy Tee har jeg strikket den med dobbelttråd. Og jeg har opnået på en pind 3,5 cirka en strikkefasthed, der hedder 23 masker. Farven, jamen hvis jeg nu går lidt tættere på, så kan man måske se, det er en dyb pink.
Og mit kamera er ikke gode venner med at gengive den særlig naturtro. Men det er simpelthen en dyb pink, og den er virkelig fin. Blød og lækker, og det er ekstremt drøjt. Jeg tror sagtens, jeg kunne have fået en t-shirt mere ud af det materiale, som jeg har liggende. Jeg har strikket en størrelse small, og jeg har brugt i alt 200 gram til den her. Så det er ikke fordi, at det har været den helt store garnsluger. Jeg linker selvfølgelig til Pollys adresse på hendes webshop nede i beskrivelsesfeltet. Det, som jeg har været lidt imponeret af, udover at jeg synes, at hun har noget ekstremt, altså nogle virkelig lækre kvaliteter, og farverne er også, altså farveudvalget er rigtig, rigtig godt, for man kan sige, vejen fra tekstilindustrien og ud til hende i Bologna i hendes butik er jo ganske kort. Og det betyder jo, at de farver, hun typisk vil have på lager, dels vil hun selvfølgelig ikke have så meget af hver, men det vil typisk være nogen, som man også finder nu her i modebilledet. Og det er jo altid rart, når det... Ja, det ved jeg egentlig ikke, hvad jeg vil sige der, men det er altid fedt nok, når man kan finde nogle farver, som faktisk også ligner det, man kan se i butikkerne, synes jeg. Så, det var min Polly tee. Jeg synes modellen, den er jo, altså for mig at se, den er jo lige anvendelig som i dag, hvor jeg har den på over et par joggingbukser, som de gange, hvor at jeg har haft den på kontoret. Det er sådan lidt en ganske basis ting, som ligesom går til alt. Så er der hoppet en anden ting af min pinde i de forløbende 14 dage. Og det var jo et projekt, som jeg har strikket på temmelig længe, eller sådan føles det i hvert fald. Det var jo den her fake fur jakke, som vores datter Frederikke havde forelsket sig i, da vi var på sommerferie. Og som moren jo selvfølgelig sagde, ja, sådan en kan vi da sagtens strikke selv. Det er ikke noget problem. Fake fur garn. Hold nu op, pind nummer 8, det kommer til at gå som leg. Det vil jeg ikke påstå, det gjorde. Men den er i hvert fald blevet færdig. Den er flyttet hjemmefra i sidste weekend. Der var Frederikke her og fik den med sig hjem, da hun tog hjem. Men jeg nåede faktisk lige at filme et lille klip, hvor jeg fortæller om den, og hvor der også er et billede, hvor hun har den på. Så hæng på. Så springer jeg da lige ind fra fortiden. I dag der er det søndag. Der løb lige en kat forbi. Jeg springer lige ind fra fortiden. I dag der er det søndag den 19. november her hos mig. Og grunden til at lige lave det her lille ekstra klip, det er, fordi jeg har et færdigt projekt, jeg gerne vil dele med jer. Og det kan jeg ikke gøre, når jeg optager min podcast om en uges tid, for der er det flyttet hjemmefra. Rent faktisk flytter projektet allerede hjemmefra i eftermiddag. Og det er jo selvfølgelig, som nogle af jer sikkert har gættet, eller i hvert fald håbet på. Jeg har håbet på, at det fløj op i min kurve rigtig længe, men det er altså først sket i dag. Det er jo mit Fake Fur projekt. Fake Fur projektet er et projekt, som ligger lige her. Og som jeg har strikket til Frederikke, vores datter. Vi var jo inde i en garnbutik i sommer nede i Frankrig, hvor der hang en jakke, der var strikket af noget garn, der lignede det her til forveksling i farve og højde og drøjde, han har sagt. Det lignede det ret meget. Jeg købte det ikke dernede, men lovede, da vi kom hjem, at jeg skulle da selvfølgelig nok lige se efter, om jeg kunne finde noget, der lignede det, og strikke en model, der lignede den, hun havde set. Opskriften, der var nede i Frankrig, var på fransk, og det var måske ikke. Fransk er ikke lige min spidskompetence, lad os bare sige det på den måde. Jeg fandt det garn, der hedder Furlux Go Handmade. Og det er altså et monster tykt fake fur garn, som løber den rasende sum af 27 meter per 50 gram. Så jeg købte 18 nøgler af 50 gram af det her garn. Og der er faktisk gået 18 nøgler til. Det var ganske få meter, jeg havde tilbage. Og nu skal I bare se. Det betyder jo også, at det er en temmelig tung serie.
men den er faktisk blevet rigtig fin. Den ser stor ud, for ja, det er en stor jakke. Jeg sætter nogle billeder ind af Frederikke, hvor hun har den på. Hun har i hvert fald lovet at sende et par stykker, når det er sådan, at hun lige får shined sig op. Jeg synes, hun var sød, som hun var. Men hun vil i hvert fald lige sende nogle billeder, og dem sætter jeg selvfølgelig ind. Den er strikket som udgangspunkt ud fra en opskrift. Altså, der findes meget få opskrifter i det her fake fur garn, i hvert fald efter hvad jeg kunne finde på nettet. Jeg fandt en gratis opskrift inde på Drops, hvor jeg nogenlunde kunne se, at strikkefastheden ville passe. Når det så var sagt, så har jeg faktisk improviseret resten af tiden, fra jeg slog op og til jeg lukkede af. Så jeg gider ikke engang at linke opskriften ned i beskrivelsesfeltet, for den er faktisk strikket ud fra fri fantasi, havde jeg nær sagt. Den er strikket i 4 stykker, så det vil sige, at jeg strikkede ryggen i et stykke først. Og den er bare strikket lige op og ned. Der er ikke startet med nogen ribkant for neden. Det er bare glat hele vejen op. Så er der strikket 2 forstykker, hvor de er strikket, så der var et stykke, der kunne blive til overlap her foran til lukning. Det er jo altså faktisk en åben jakke. Og ærmerne er lige påsatte. Og de er så strikket oppefra og ned. Jeg begyndte med det maskeantal, der stod i opskriften. Man kunne godt se, at det blev simpelthen... Dels blev de for brede, hvis jeg gik med det samme... hvis jeg bare strikkede lige ned uden at tage ind. Og dels ville jeg simpelthen ikke have garn nok til at lave dem lange nok. I processen, da jeg sad med det her garn, jamen der er rigtig mange udfordringer, når man strikker det her fake fur garn. Udover det er tungt at sidde med, så er det rigtig vanskeligt at strikke med. Jeg var oppe på en pind nummer, jeg tror det var en pind nummer 8, 9 stykker. Og det i sig selv er ret hårdt at sidde med i hænderne. Det er ydermere i det her crazy garn her, der er det faktisk fuldstændig umuligt at samle en maske op, hvis man taber den. Så hvis man laver en fejl, så er man altså lidt på den. Så jeg er jo ret forsigtig med ikke at tabe nogen masker. Det er så ydermere nærmest pløkkemuligt at se forskel for- og bagside. Det her det er som sagt glat strikning. Ja, det er der måske nogen, der kan se. Jeg synes godt nok, det er vanskeligt, fordi det har simpelthen den her pelsstruktur. Så det var, det var udfordrende at strikke i. Det har så den fordel med hensyn til knaphuller, at det behøver man altså ikke at lave, for man maser faktisk bare, de her knapper igennem. Jeg har lavet det, fordi at mit overlap var rimelig stort. Så har jeg lavet den med 4 gange 2 knapper ved siden af hinanden. Og fordi den så rigtig, rigtig bred ud, så har jeg gjort det, at jeg har hæklet en snor hernede for neden, hvor jeg så har, altså der er jo ikke nogen løbekant, men jeg har simpelthen bare ridet den i den nederste kant af trøjen, og så strammet den til hernede. Og det vil sige, at når Frederikke har den på, jamen så puster den en lille smule ud for neden, og det ser faktisk super fint ud, i stedet for at den bare flagrer. Så har jeg strikket en lille ribkant for oven, og også strikke rib i det her garn. Jamen altså, at se hvad der er retmasker og hvad der er vrangmasker, det var jo næsten umuligt. Altså jeg har virkelig på den måde været udfordret, og man kan sige, maskedefinition, det findes overhovedet ikke. Det findes seriøst ikke. Men resultatet er gået hen og blevet rigtig fint, og faktisk overraskende godt. Jeg havde en klar fornemmelse, da jeg sad med det, om at dels blev det alt for stort. Selvom jeg havde et mål på hende, men jeg synes bare, det så crazy stort ud, da jeg sad med det. Og det galt faktisk alle stykkerne. Og dels så synes jeg, at det var voldsomt deformt. Og nu skal det siges, at jeg har ikke prøvet at vaske den her endnu. Og hun får den med hjem ganske uvasket. Og den dag, den så skal vaskes,
vaskes, jamen så må vi så se på, hvordan vi så lige gør det bedst, for at undgå, at den strækker sig i alle mulige tossede retninger. Men Frederikke er i hvert fald glad for den. Jeg er glad for, at hun er glad for den. Og jeg er ikke mindst glad for, at den er røget op af min strikkekurve. For den har godt nok den har været lidt af en mundfuld. Så skulle jeg glemme, hvor irriterende det var at strikke den her, og proklamere på et eller andet tidspunkt, at jeg begynder på noget lignende, så vil jeg godt lige smide en lille kommentar og minde mig på, at jeg faktisk måske ikke synes, det her det var det aller sjoveste projekt i hele verden. Så det var i hvert fald Fake Fern. Det var Fake Fur-projektet. Jeg skal nok minde mig selv om, at næste gang, at jeg synes, det er en helt vildt god idé at strikke et eller andet i Fake Fur-garn, at jeg så lige husker mig selv på, hvor irriterende det var at strikke i. Rent produktionsmæssigt, procesmæssigt, kan det bestemt ikke anbefales. Men produktet, det synes jeg faktisk er blevet rigtig skønt. Og Frederik er glad for det. Så ja, fordi den i hvert fald røg op af strikkekurven. Så er der røget en anden ting, både i min strikkekurve og op af min strikkekurve. Rent faktisk har jeg fået både startet og færdiggjort adskillige projekter i løbet af de sidste 14 dage. Og den første, jeg vil vise jer, jamen det er faktisk årets eneste hjemmestrikkede julegave, som ryger af mine pinde. Jeg havde fået den idé, at jeg strikkede jo for måske et års tid til halvandet siden lange linje tørklædet af Liselotte Weller. Et dejligt ret strikket projekt, som egner sig fortrinligt til rester. Og jeg havde den idé, at jeg havde en masse håndfarvede rester, hvor jeg havde ganske lidt af hver farve. Og jeg kunne godt tænke mig at lave sjalet igen, men hvor at farverne blev adskilt af en hulrække i ensfarvet, som ville gentage sig hele sjalet igennem. Og det er simpelthen blevet til det her resultat. Og den hoppede af pindene for cirka en times tid siden, så den er hverken, der er ikke hæftet de sidste ender, den er ikke vasket og blokket, og ja, den er rimelig sprød af pindene. Jeg synes, den er blevet rigtig flot. Alle i håndfarvet, jamen det er jo som sagt bare rester fra alle mulige projekter, som er røget af pindene i løbet af det sidste år til halvanden. Og striberne imellem, jamen det er marineblå højlandsuld, og der er så lavet en hulrække imellem hver, som man måske kan se, når man lige får lidt lys bagved. Jeg synes, det er blevet virkelig flot. Og jeg overvejer lidt, om man skulle putte en kvast i hver af de lange ender. Jeg tænker ikke i spidsen på midten, men i hver af de lange ender, fordi jeg har ladt den ende som mørkeblå i hver side. Og det tror jeg faktisk, det kunne være rigtig fint. En rigtig fin afslutning, at der lige kom en kvast på. Men de her farver, jeg er da fuldstændig vild med dem, altså når de er sammen. Jeg synes virkelig, at det er blevet mega lækkert. Og hvis det ikke lige var fordi, at vedkommende, der skal have den, virkelig er yderst strikværdig, så havde jeg nok beholdt den selv, for jeg synes virkelig, det er fedt. De her farver, jamen de kan bare noget sammen. Man kan sige, at mange af dem er jo sådan lidt afdæmpede, lidt duschede, og så bliver det jo alligevel afbrudt af den lyseblå, den grønne og især den kobberbrune. Den kobberbrune, jamen det var noget, jeg købte. Det var den, jeg købte i Oslo i foråret. Og ellers er det jo et sammensurium af, jamen den grønne er noget, jeg købte på Fiberfolk fra Cami Jo. Der er noget Knit by Moltrup, der er noget Ullumsorg. Der er nogle små minier, som jeg købte af Kirsten Brun fra Lager til Liv. På Fiberfolk sidste år, tror jeg det var. Eller også, måske var det i Nyborg. Jeg tror måske det var i Nyborg faktisk. Jamen der er alt muligt godt. Men jeg synes, at alle de her håndfarvede, som jo har farvespil
der er det rigtig flot, at de bliver delt af den her kant, eller den her ensfarvede række, som bare er ensfarvet. Ja, jeg synes bare, det er blevet rigtig flot, og sådan noget stribestrik, jamen det er jo fantastisk, fordi det er jo ikke til at lægge fra sig. Altså jeg har jo som sagt strikket det her på 14 dage, og det har jo seriøst været sådan, at jamen, når jeg kom hjem fra arbejde, jamen, så skulle jeg da lige strikke en stribe, inden jeg gik i gang med aftensmaden. Når jeg har været inde på Folkeuniversitetet, min mand og jeg, vi går til nogle forelæsninger i øjeblikket, mest for sjov, rigtig hyggeligt, men der skulle jeg da også lige have min strikketøj med, og der kunne jeg da sagtens sidde og lave striber, imens at de fortalte om et eller andet. Jamen det har bare været et fantastisk projekt, og opskriften er jo bare super enkel, super fin fra Liselottes hånd der. Den kan helt klart anbefales. Jeg har nydt at strikke den, og jeg håber, at hende, der skal have det, også bliver glad for den. Så ja, den er i hvert fald røget af pindene. Så er der en anden lille ting, som er røget af pindene. Der er faktisk adskillige små ting, der er røget af mine pinde. Jeg synes, det er hyggeligt at strikke små ting. Jeg kan godt lide projekter en gang imellem, der bliver færdige inden for en rimelig overskuelig tid. Og meget gerne en aften eller to. Jeg var jo begyndt for nylig. Ja, der så med sidste gang, kan måske huske, at jeg viste, at jeg havde strikket sådan nogle halvhandsker, eller halvvanter, fingerløse vanter, hvad vi nu skal vælge at kalde dem. Det her, det er mit par nummer 3. Jeg har brugt den præcis samme opskrift som de 2 andre, nemlig den, der er designet af Pia, ikke fra 50 Fabulous, for det hedder hun. Det gider hun ikke at hedde mere. Og det er helt okay. Nu hedder hun Miss Knits. Det er også fint. Men hun har i hvert fald designet de her handsker, og de er så geniale, fordi de har den her foldede kant, som gør, at det kommer til at sidde en lille smule strammere, end det ellers ville. Så det bare sidder rigtig godt til hånden op på det øverste stykke her. Og så bliver det også lige lidt varmere, fordi du har det dobbelte lag. Men jeg havde forestillet mig, dengang jeg havde strikket de 2 første, at det kunne da måske være en god idé at prøve at lave sådan nogle i Let Lopi. Jeg havde forskellige Let Lopi-rester liggende, og jeg kunne godt tænke mig at se dels, hvor meget der ville gå til, plus om det ville være noget, som jeg kunne holde ud til at have på fingrene. Fordi Let Lopi er jo, der er visse folk, der vil fremhæve, at det måske kan have en vis kras-effekt. Og det kan jeg måske godt være enig med dem i et stykke hen ad vejen. Men når det så er sagt, så kan jeg rigtig godt lide Let Lopi. Der gik den rørende mængde af cirka 60-65 gram til det her par. Så det vil sige, har du 1,5 nøgle restegarn i Let Lopi, så kan du altså snilt få sådan et par fingerløse vanter. Det jeg så kom i tanke om, da jeg sad og lavede den, det var, at da vi var på Island for et par år siden, altså udover at jeg kom hjem med en masse garn, så kom jeg rent faktisk også hjem med det her, der hedder uldnæring. Jeg tror, hvis man køber det i Danmark, at så hedder det noget i retning af uldbalsam måske, eller uldconditioner, eller noget af den stil. Uldbalsam vil jeg næsten tro. Du kommer det i vandet og lader dit strik ligge. Man kan sige, at nu var det ensfarvet, så der var ikke noget risiko for afsmitning i det her tilfælde. Jeg havde den liggende i det der vand måske en times tid, eller noget af den stil. Og det er ikke noget, der skal skylles ud. Og de er virkelig blevet bløde. De er ikke blevet angora bløde. Det kan man vel heller ikke rigtig forlange af Let Lopi. Men de er virkelig blevet lækre. Så ingen reklame eller noget. Det er bare noget, jeg har købt, da jeg var turist i Reykjavik. Men det virker altså virkelig. Det er super godt. Så det er i hvert fald en anbefaling herfra. Og det er fast inventar, når jeg går tur med min hund om aftenen, og det er ved at være lidt halvkoldt, så kommer de på. Så er der røget 2 andre små ting af mine pinde de sidste 14 dage. Jamen, det er jo helt vildt, altså. Den ene ting, den har I måske set inde på Instagram.
Og det var, at jeg synes jo, det var lidt synd, at min lille abefætter her, som jeg plejer at have hængende i diverse lamper eller urtepotter, eller hvor han nu flytter rundt, jeg synes, det var synd, han sad og frøs. Jeg har jo set, at man kunne få nogen i dag, som er i forskellige farver, og der er lige lanceret en mini Kai Boyesen abe, også i, tror jeg, i blå og i pink, og jamen, der er en masse varianter. Der er også en, hvor at det ser ud til, at der er en malet, nej, det ser ikke ud til, der er en malet trøje på. Og det tænkte jeg, at nu vil jeg jo ikke begynde at male på min gamle abe. Jeg har haft ham her hængende i årevis. Men vi kunne da strikke en trøje i stedet for. Så jeg har strikket en trøje til ham, og jeg synes, at han er blevet noget så vaks. Det er bare ganske enkel ret strikning, rille strik i hvid og koks, og så er den bare syet sammen på ryggen, fordi jeg tænker lidt, når jeg ikke synes, han skal have en trøje på mere, når jeg ikke synes, det er smart, jamen, så er det ikke sikkert, at jeg gider gennem trøjen, så kan det godt være, at den bare ryger ud. Men lige nu synes jeg, at han er rigtig sød med sin lille trøje på. Der var flere, der postede et billede ind på Instagram, der spurgte, om jeg ville lægge en beskrivelse op til, hvordan jeg havde gjort. Fordi jeg har jo bare siddet og leget og sjusset mig frem til nogle maskeantal. Jeg lægger beskrivelsen af, hvad jeg har gjort, ned i beskrivelsesfeltet. Det er ikke en opskrift. Det er bare en vejledning og en beskrivelse af, hvad jeg har gjort. Og det er ikke særlig kompliceret eller særlig teknisk. Men jeg synes, han er blevet rigtig sød. Det viste sig så, dengang jeg havde lavet den her, så frøs min søsters abe også lige pludselig. Så måtte jeg lave en til den også. Så det er meget, altså det er jo sjovt at sidde med sådan nogle små ting. En anden lille bitte ting, der også har været på mine pinde, og den kom faktisk også på pindene i går, og den røg også af pindene i går. Jamen, for jer, der følger med hos Karin Strikker Romantik inde på Instagram, så har I måske set, at hun har haft en samstrik kørende med sådan nogle små julesokker, sådan nogle små mini nogen. Mega søde. Hun har haft den her sådan en opskrift og tag, der hedder Juleminisok 2023. Og hun har lavet det sammen med Knit by Heart. Og jeg mener, det var noget med, at man kunne få opskriften gratis, hvis man skrev sig op til ens nyhedsbrev, eller et eller andet i den stil. I hvert fald downloadede jeg opskriften. Jeg nåede ikke at være med i samstrikken, fordi den sluttede allerede for en uges tid siden. Så hurtigt var jeg ikke. Men jeg fik da lavet en lille sok, og jeg synes, at den er noget så nuttet. Der er, og det ved jeg ikke lige om kameraet kan fange i min, jamen der er en lille glimmertråd på hver 5. omgang, og ellers er det jo bare en lille strømpe. Og jeg tror personligt, at den nok godt kan indeholde et marcipanbrød. Jeg synes, den er sød. Og så tænkte jeg sådan på, dengang jeg sad og strikkede den, at det tager jo ikke særlig lang tid, og der går jo seriøst nærmest ingen garn i. Det er et virkelig lille bitte sødt projekt, som man så kan hænge op på en gren bagefter. Og jeg har tit haft det sådan, at hvis jeg har strikket julehjerter eller stjerner, eller I kender alle de der små strikkede ting, som vi nok alle sammen har lavet fra tid til anden, der har jeg altid haft tanken, når jeg har siddet med den første eller den anden, at hold da op, dem kan jeg da snilt lave 10 af. Jeg kan også snilt lave 20 af dem. De kan komme på alle julegaverne til jul. Det er sådan en god idé. Men som regel sker der jo altså det, at når jeg har lavet 1 eller maks 2, så gider jeg ikke mere. Så den der prægtige tanke om at være hende superstrikkeren, som simpelthen sætter et lille stykke hjemmestrikket julepynt på hver af sine julegaver, hun giver væk. Jeg tror altså simpelthen aldrig, det kommer til at ske. Jeg tror også måske, at den her sok, hvor sjovt den var at lave, så tror jeg måske, at det nok bliver sokken. At der ikke kommer flere. Fordi at, jeg er nok bare sådan indrettet, at jeg synes, den første nok er den sjoveste at lave. Ja.
så har jeg faktisk ikke strikket så voldsomt meget mere. Jeg har gang i 2 projekter mere, og nu rækker jeg lige over. Og den eneste grund til, at jeg lige ville faktisk hive dem frem, for jeg har ikke fået lavet noget som helst på dem. Den ene, det er en Aurora sweater, som jeg er i gang med, som også er designet af Pia over fra Messnets, og strikket i noget flot garn nede fra Polly i Italien. Men jeg vil ikke vise den, for jeg har ikke strikket så meget på som en pind på den. Og den anden, det er Florencia, som ligger og marinerer, og som bliver strikket i det her gasal over fra By Kilderik. Men jeg hyggede mig i går med simpelthen at få fundet mine juleprojektposer frem. Jeg købte den der på et julemarked sidste år. Den der, det er en, jeg selv har syet. Så har jeg faktisk en tredje, men den har jeg ikke lige noget projekt til endnu. Men hvis du har juleprojekttasker i din samling, så er det altså nu, du skal huske at få dem hævet frem. Fordi det er nu, de er super hyggelige og sidde med. Ja. Det sidste, jeg lige afslutningsvis vil sige, det er, at julen nærmer sig jo. Det er ikke nogen hemmelighed. Og med julen, så er der også en masse hyggelige arrangementer. Og et af de arrangementer, som jeg glæder mig personligt rigtig, rigtig meget til, det er, at Pia fra Messnets, jeg selv og Jane fra Mindful Making, som er på juleferie fra Australien, vi mødes simpelthen til en gang strikkecafé på Kaffekilden i Roskilde. Det sker søndag den 17. december kl. 14. Det er frit for alle at deltage, som det også har været de sidste par gange, hvor Pia og jeg har gjort det. Det er ikke noget med, at man skal tilmelde sig, eller afmelde sig, eller betale, eller noget som helst. Man møder op, hvis man har lyst og tid. Og så hygger vi om eftermiddagen. Vi har gjort det et par gange før, og Kaffekilden er et rigtig godt sted at gøre det, for der kan faktisk være rigtig mange mennesker. Så vi håber selvfølgelig på at se rigtig mange af jer, og forhåbentlig inden for rammerne af, hvor mange stole de har. Men vi plejer at være pænt mange, og jeg tror altid, der er plads til en til. Men det er som sagt på Kaffekilden i Roskilde, at det kommer til at ske, og det er søndag den 17. december kl. 14, og det skriver jeg selvfølgelig også ned i beskrivelsesfeltet. Caféen ligger, som de af jer, der har været der før, ved, den ligger lige ved siden af Roskilde station, så kommer man med toget, så er det heldigvis meget nemt. Det plejer at være super hyggeligt, og jeg glæder mig da til at kunne tilbringe tid, både sammen med dem af jer, som har tid til at komme, men også sammen med Pia og med Jane. Så hvis du har tid og lyst, så sæt et kryds i kalenderen. Det vil i hvert fald glæde os rigtig meget, hvis der var nogen af jer, der havde lyst til at være med. Og med de ord tror jeg vil holde for denne gang. Det har været dejligt og hyggeligt at lave en catch-up med jer igen. Og næste gang, at vi ses her på kanalen, jamen der er vi jo endnu tættere på jul. Så jeg vil glæde mig de næste par uger over, at jeg kan begynde at kalde det der for en juledekoration og ikke en novemberdekoration. Få lys i kalenderlyset, og ellers bare nyde de hyggelige stunder, som december helt sikkert kommer til at byde på. Kan I have det rigtig godt? Hej.